Det er en lille test. Jeg har overklokket min CPU, en Phenom 2x4 965 Black Edition. Overklokket den til stabil 4 GHz. Mit grafikkort Clock 3D HD Radeon 5770 har jeg overklokket til 910 MHz. Min memory clock er standard 1200. Nu vil vi se, hvad den siger, om jeg slår min rekord nu eller hvad. Og det er den sidste del af testen, og vi ser, hvad der sker. Og så vi kan fokusere lidt på tingene. Jeg har slået rekorden, den hedder 17.156. Nu skal jeg holde telefonen lidt anderledes her. Og det var lige.